Hvad har du lavet i dag? Jeg har optrådt dansk. Hvorfor har du optrådt? Hvorfor? Fordi jeg interesserer mig rigtig meget i dans, så jeg kan godt lide at danse. Altså, jeg får glæde, når jeg danser. Så hvis jeg er sur, så danser jeg, så bliver jeg glad. Du ved, det er grundlovsdag i dag. Ja. Er det derfor, at vi skal optræde? Ja, så bliver vi tilbudt at optræde herinde. Rabbi, hvad betyder dagen i dag for Gellerup? Men det er jo en festlig dag, og grundloven har jo en kæmpe stor betydning for vores samfund, og det er også rigtig dejligt, at man også afholder grundlovsdag i Gellerup. Vi skal jo huske på, at de her frihedsrettigheder, som vi har i grundloven, det er altså nogle værdier, og der er kommet med gennem generationers kamp for, at vi har dem i dag. Der er jo mange mennesker, der tager den for givet, men vi skal i hvert fald blive endnu bedre til at være godt om den. Jette, det er grundlovsdag i dag, og du skal holde tale her i Gellerup. Hvorfor synes du, det er vigtigt? Jamen, jeg synes generelt, det er vigtigt at fejre grundlovsdagen, fordi det er den, der sikrer os danskere vores frihedsrettigheder. Det er den, der giver os lov til at tænke og tale, og så tror jeg på, at vi, når vi taler sammen, er i dialog med hinanden, også kan leve et liv, hvor vi lever det liv, vi selv gerne vil, men også i respekt for andre. Hvad har I lavet i dag? Jeg kommer med Dramallah Spejra at spille CKBB og Troma i grund lovsdag. Er du også glad på grund af festen? Ja, jeg er så meget glad, fordi vi spiller rigtig godt CKBB og Troma. Hvor mange børn har du i din gruppe? Jeg har 16 børn. Vi står her i Gellerup, og du har lige oplæg i det vestlige del i Aarhus. Hvad handlede det om? Den handlede om ytringsfriheden, eftersom jeg synes, at den er meget relevant. Det er jo en del af vores grundlov, og samtidig med, så kan man sige, at det er noget af det, der bliver pillet ved lovgivningsmæssigt lige nu. Så det var sådan helt oplagt, og så også fordi vi er i Gellerup. Hvad betyder Gellerup generelt for dig? Det betyder alt for mig. Altså hele mit hjerte ligger herude. Jeg bor ikke her selv, men meget tæt på, men jeg har arbejdet herude i 12 år, så jeg er her dagligt. Hvor meget tror du, at grundloven generelt vil betyde for området, hvis vi fejrer den? Jeg tror faktisk, den betyder rigtig meget. Jeg tror også, den betyder mere, end folk egentlig selv er klar over. Jeg er også selv blevet meget mere bevidst om, hvad den betyder for mig. Og specielt nu her i forbindelse med den nye såkaldte imampakke, man vil indføre. Hvad betyder det for dig at være til grundlovsmøde her i Gellerup? Jeg elsker at fejre grundlovsdag. Jeg elsker det ikke mindst i Gellerup, fordi det er jo rigtig, rigtig vigtigt, at vi er en del af demokratiet. Det er også vigtigt at sige højt. I et område, hvor der desværre også er nogen, der siger, at man ikke skal stemme, der er vi rigtig mange her, som siger, selvfølgelig skal man det, selvfølgelig skal man deltage i demokratiet. Hvad skal du tale om i dag? Det er din tale. Jamen, jeg skal tale om det, at demokratiet er både en ret, men også en forpligtelse, at man skal tage del, at man skal blande sig, så at sige, at man skal stemme og være en del af demokratiet. Og alle foreningerne her i Gellerup er jo også et godt eksempel på, hvordan man kan tage del i demokratiet. Så det vil jeg snakke om, men så vil jeg selvfølgelig også snakke om, at vi som samfund har et ansvar for at hjælpe nogle af dem, der prøver at bryde ud, måske af noget social tvang, af nogle mønstre, fordi de ikke vil være underlagt, kan man sige, nogle gammeldags dogmer og gerne vil være med helt i demokratiet. Der skal vi som samfund gå ind og støtte dem og hjælpe dem.